Jo, som sagt, så skulle vi have lavet en video, og der har jeg så valgt, at vi skal spille noget GTA. Så lad os gå ud og nakke nogen. Du er ikke ambuschauffør. For sat. Helvede. Kræfter mig over. Fuck dig. Kræfter mig nakkes med min bazooka. Ja, først skal vi lige se på noget fyrværkeri. Booyah. Nu skal vi eksplodere noget. Ja. Sjovt nok. Nej. Folk er dumme. Lort. Fucking lort. Sjovt sagde jeg. Som sagt, så sprang jeg lige en bil i luften. Eller 2, jeg er ikke sikker. Men nu skal jeg bare lige stjåle mig en bil. Og flygte i. Fuck police. Så rykker vi. Vi går lige ind i garagen for at se den. Ja, som sagt, så spiller vi stadig GTA. Den er bare langsom, og det gider vi ikke, det her. Folk er dumme. Vi skal både dø. Kan vi lige så godt. Vi springer selv i luften. Men ja, min PlayStation er lige den hurtigste. Lad os lige se, hvad vi har lyst til at nok folk med. Det var sjovt. Nu skal vi stjåle en bil igen. Jeg er træt af det her. Det skal være det. Hvad er det, jeg spiller GTA? Eller hvad er det og hvad er det? Men jeg spiller det meget tit. Så ja. Lad os bare se at få kørt lidt. Jeg skal stadig køre lidt rundt og se hvad det ellers er. Underlige ting heroppe. Ja. Fuck det. Kræfter mig over det der. Kræfter mig godt det der.
Vi smider en bombe på en bus. Så kaster vi. Ja, så det er kraftigt godt at gøre. Sådan her. Sådan. Ved. Det er sgu noget lort, jeg har fået den. Hvad skal vi så lave? Smart er ved at være væk fra stressene. Skal vi ned og flyve helikopter? Skal vi kræfte dem til? Ja. Nå. Hvad der så sker? Ja, vi kører sgu bare lige en tur. Ja, så er vi her. Og så tænkte jeg lidt, at planen var, at vi skulle flyve helikopter, ligesom jeg nævnte lige før. Så vi skulle flyve helikopter. Først skal vi lige nakke i dem der, så dem der går over vejen. Yeah. Det var sjovt. Jeg elsker at drøje Frank. Det er en trup. Og så kan du det her udvæk. Rigshospitalet. Det er så... Yes, vi kommer også dårligt det her. Så rykker jeg. Kom fucking lort, eller kom så. Rødbrød. Kraften